Jamen, Sverige var værre. Nej. Er der nogen, der vil gerne vil tage over for Victor? Ja, Oliver vil gerne. Oliver? Ja, det er kom, Oliver. Kom, Oliver. Kom. Hvad skal jeg sige? 1, 2, 3. Hvem var det, der vandt i dag? 3, 2, 1. Hvem var det, der vandt i dag? Det var det for Vandløs. Hey, hey, hey. Og hvem var det, der spillede bedst? Det var det for VIF. Hey, hey, hey. For her, reager. VIF. For her, reager. VIF. Vandløs, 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 Vandløs. Vi har en kommentar. Skal vi have dommeren? Sindssygt lortedommer. Skal vi ikke have ham igen? Nej.